Ej, ja. Super flot kjole her fra Second Female. I sådan en champagnefarve. Nu kan I lige se den lidt tæt på her. Rigtig, rigtig fin med alle de her piljetter på. Samme kjole er også i en flot blå. Og nu er den altså kommet i den her. Der er en lille slis her fortil, og jeg er i størrelse small her. Og der er godt med plads i. Den er rar her på. Der er sådan rimelig blød sådan ind mod huden, selvom det er alle de her piljetter her. Og ikke tung eller noget. Meget, meget let i det faktisk. Den er super fin at have på. Er sådan en flot kjole. Lille fin udskæring her, og sådan ligesom en lille trompetærme, også super sødt, og trekvartærme også, og heller ikke noget med bare arme, så den vil fungere til rigtig, rigtig mange kvinder, i hvert fald til mig. Ja, 1,64 høj er jeg, og den går faktisk helt ned til anklerne på mig.